Ja, hvis nogen nogle gange tager en lur på mit værelse, så kan det godt være. Hvad? Han sagde, hvis han nogensinde tager en lur på sit værelse, så kunne det godt være. Og at der bare lå en lort. Nå, det samme med sejsakke, det kan jeg godt love dig. Sejsakke. Sejsakke. Sejnsakker. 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 Fuck, jeg er ved at dø. Måske du skulle droppe din karriere som sanger. Jeg har aldrig startet det, desværre. Frankrig. Freaking 6 dage. Nå, det var det, han skrev. Det er også næsten det samme. Er vi ikke enige om, at Frankrig og